overgangen til et nyt år ser man tilbage på det forgamle og frem mod det nye. Som Elias organisation, som primært arbejder med det tidlige led i udviklingskæden, er man nødt til at kigge den på langt sigt. Det udelukker da ikke, at vi, når et af vores store talenter leverer et flot resultat, glæder os med dem. I 2018 har vi fortsat haft sigte på trænernes udvikling og uddannelse, fordi en træners dygtighed er ikke en statisk størrelse. Og vi kan også se på mange af de af vores udøvere, der leverer store resultater, der er det ofte forbundet med trænere, som fortsætter deres udvikling hele tiden. Vi har også fokus på at skabe en øget forståelse for hele den samlede udvikling, således at man på lokalt niveau godt kan se værdien og betydningen af samarbejde i større sammenhæng, og specielt har vi set gode resultater af samarbejder i løbet af året med specialforbundene. Udviklingen i samarbejdet med klubberne, der forestår Akademiets morgentræning, har også været inde i en gunstig udvikling. Og det er også nødvendigt, fordi vi ser samtidig en flot vækst i antallet af elever på Akademiet. Vi havde 107 elever i 2017, og i 2018 der er vi på 135. Vi har gode og velfungerende aftaler med de samarbejdende ungdomsuddannelser. Men det er jo ikke det samme som, at vi ikke også har ambitioner om videreudvikling. Og vi vil blandt andet gerne tilsikre vores unge atleter en øget individuel tilpasning og fleksibilitet. Samtidig vil vi også gerne styrke vores relationer til erhvervsskolerne, således at alle unge talenter i København kan se en kombination mellem at tage sig en ungdomsuddannelse, samtidig med at de er passionerede omkring deres eliteidræt. Fordi vi ser gerne udvikling af talenter sker på en social og samfundsmæssig forsvarlig måde. 2018 bød på etableringen af kommunens sektion for idrætsudvikling. Vi har fra dag 1 af haft et godt samarbejde med sektionen, og vi glæder os til at sammen med sektionen at skabe en masse gode ting i de kommende år. Når røgen for nytårsraketterne begynder at lægge sig, så kan vi ikke lade være med at begynde at kigge på resultaterne for vores allerbedste københavnske atleter med henblik på at se, om de kan kvalificere sig til de olympiske lege i Tokyo i 2020. Og vi skal ærligt indrømme, vi vil også være stolte og glade, hvis der skulle smutte et af vores rigtig store unge talenter med. Vi kan godt se en klar udvikling i en lang række af de idrætsgrene, vi arbejder sammen med. Men vi må også være tålmodige, fordi i mange af tilfældene, der skal vi vente på, at de talentfulde udøvere bliver lidt ældre, før vi ser resultater på seniorniveau. Men vi vil ufortrødent blive ved med at komme med initiativer, tiltag, der kan være med til at styrke klubbernes egen talentudvikling, således at vi tilgodeser udviklingen på langt sigt. Vores indsats kan kun lade sig gøre i samarbejde. Og vi vil her ved årets slutning gerne have lov at takke de klubber, vi arbejder med. Team Danmark, Københavns Kommune, sponsorer og øvrige samarbejdspartnere. Tusind tak for jeres støtte og opbakning, og vi håber, at I er med os de næste mange år. Jeg vil gerne have lov at ønske jer alle sammen et rigtig godt nytår. Vi er klar.